Lige bølle med. Husk at like alle mine film ude på YouTube med min lille søde hundevalp Bølle, og så vil jeg blive rigtig glad, hvis I gør det med det samme, når I får tid til det. Og det er bare så I ved det. Så nu ved I det. Lige lidt med. Så får vi lidt mere med. Sådan der. Prøve fartforstærkere. Den her lille ulykkes stedet på mindre end et
Jeg skal prøve.